har ventet på dig. Ja, tak, Frost. Det var sødt af dig. Hej og velkommen til en video på vores kanal. Og i dag, der skal vi lave en tutorial. Men inden vi går i gang med den, har vi lige et par enkelte ting at sige. Den ene ting siger jeg, og den anden ting siger Frost. Og så siger jeg måske en ekstra ting til sidst. Det er, at desværre den film, der skulle være kommet ud den her måned, vi gør, den skuespiller, der skulle have været med, en af dem i hvert fald, havde meldt afbud, fordi jeg var blevet uvenner med skuespilleren. Så det endte med, at den skuespiller der ikke gad at være med til at lave filmen. Og det er så endt med, at vi har gået og let efter en i noget tid. Og så har vi først fundet en i går, der gad at være med. Så det vil sige, at først i næste uge kommer vi i gang med at øve med den skuespiller, og ja. Så er der noget, vi gerne vil introducere. Det er sådan noget videos fame. Altså, hvis der er en person, som der kommenterer en af jer, eller sådan noget, så kan vi springe det op og sige sådan, det her, det er videos fame for i dag. Så er det dig, Danny. Det var det, jeg skulle sige. Ja, og det er fordi, at til jer, der har troet, at først min ven her er en pige, så er han faktisk bare en rigtig sej dreng, der godt kan lide at have langt hår, fordi han hører til meget heavy metal. Så gør han sådan der. Og det kan jeg godt forstå, at han kan lide. For det er også rigtig sjovt, når man har langt hår. Jeg har selv prøvet det. Men lad os klippe frem til, når vi skal i gang med selve tutorialen. Yeah. Seriøst? Yeah. Og nu er vi klar. Yeah. Er vi? Yeah. Er I sikre? Ja. Er I klar? Godt. Det er fordi, at Så nu vil jeg sidde og lave, eller hvad med at lave sådan noget. til at starte på, så vil jeg foreslå, at I derude sammen med jeres makker burde tage det stille og roligt. Vi har øvet i lang tid, og ja, vi kender hinanden godt, så vi kan godt stå på hinanden. Så jeg vil bare sige, at vær sikre på, at I er klar til at sætte tempoet op, når det er. Og hvis man starter med at sætte tempoet op i starten, så bliver det rigtig fotografere det rigtigt. Sådan noget, kan man komme til at ramme hinandens hænder eller sådan noget. Det bliver jo Især med de her. Og så vil vi også bare lige sige, at vi putter numre på, så I kan følge præcis de samme ting, vi gør. Så til at starte på, så slår jeg mod folk, skulder, han blokerer. Så twister jeg mit greb, jeg holder helt almindeligt, så den nedefra, og så over hovedet, og så den anden side. Og så møder man midten her, og der. Og så laver vi en 7'er, der kommer nedefra, og så en 8'er herfra, og så en 9 det her. Hvilket så resulterer i, at jeg skubber ham, og så kan man starte forfra. Så det ender med at se sådan her ud. Og så. Man behøver heller ikke at skubbe, hvis man ikke kan lide det. Og hvis man vil gøre det lidt hurtigere og er tryg, så kan det ende med at se sådan her ud. Ja, ikke sådan der. Så kan man i hvert fald have klaret sin opponent på den måde. Opponent. Det er jeg skørt, det beklager. Og ja, det er rigtig sjovt, hvis man kan finde ud af det. Så er der for eksempel også en anden ting. Hvis man skal clasher, så altid prøv for eksempel skub ind til en anden person. I stedet for bare at holde sådan her midt i. For at det ser lidt federe, så skal han prøve at skubbe lidt mere ind imod marken her. Og så kan det være, at hvis det vil, at man laver sådan, hvor den der rammer en, og man så siger sådan, Og det beklager vi virkelig meget. det var vinden, der væltede kameraet. Er det det? Ja. Nå ja, vi skal også lige lære jer, hvordan man laver et fedt spin. Nå ja, det er også en del af tutorialen. Så skal I holde sådan her i en hånd til at starte på.
helt almindeligt op ved toppen. Så det I gør, det er, I tager faktisk bare ned for den her del til at line op med ens arm. Og så puster man bare lige hånden sådan på hovedet her. Og laver sådan, så kan man lave sådan en her. Jeg kan det stadig ikke. Og hvis man vil lave et almindeligt spin, så fører man den bare nedad. Sådan her, siger jeg. Og så griber man den bare. Man taber den nogle gange, hvis man er dårlig. Og så kan man sætte tempoet lidt op, og så ender det med at sådan her. Men man behøver heller ikke gøre sådan der. Man kan også bare dreje sin hånd rundt og gøre sådan her. Og så er der backhand. Som I kunne se før, holdt jeg sådan her. Den her gang så tager jeg min hånd, twister den og holder fast her. Så ens hånd vender på hovedet. Og lysværet burde gerne pege nedad, når ens hånd peger opad. Så det man gør, det er, at man fører den overfra, ned her mod ens venstre ben. Så løfter man den op med det momentum, ned mod højre ben. Så det ender med at se sådan her ud. Og hvis man bliver god til det, Så kan man sætte tempoet lidt op sådan her. Og så vil jeg gerne lige vise en ting, jeg kan med det. Ja, det er godt. Fordi hvis man så gør det her jo, så kan man bare tage den, slash ud. Ja. Og det samme med den her, der kan man også lave sådan en fed entrance i en kamp. Så kan man spænde den, og så gribe den med begge hænder og pege den lige ud. Det synes jeg nok var det. Ja.